Hej, og godmorgen, hvis man kan sige det sådan. Eller jo, det er morgen. Hvad hedder det? Jeg har været op siden klokken 6, fordi at, jeg ville nå at redigere, inden jeg skulle have Freja. Nu er klokken ved at være 9 snart. 20 minutter i 9, tror jeg. Og nu skal vi hente hende. Så ja, lad os komme afsted, så vi kan nå op og hente hende. Ja, vi ses lige om lidt igen. Og velkommen til vloggen i dag. Velkommen til vloggen i dag. Og jeg vil lige komme herover og hente Freja. Jeg er lige ved at købe nogle pølsehorn. Det plejer ellers at være et rimelig stort hit ved hende. Så hun har sikkert lige spist morgenmad, men vi kan jo godt gemme den lidt. Så ja, men lad os få hentet hende. Jeg er godt smadret, så jeg ved ikke om jeg får filmet, før vi når hjem. Det tror jeg sgu ikke bliver særlig meget. Kæft, hvor er jeg kvæstet. Lad os komme derover. Og nu vil vi få hentet hende her. Og hvad hedder det? Hun har åbenbart ødelagt alle sine sutter. Eller sin sidste sut, hun havde tilbage, fordi hun har nogen oppe i vuggestuen, og så fordi hun har fået tænder og sådan nogle ting, så kommer hun til at bide hul i de andre. Nu skal vi lige ind i Føtex og så se, om de har de sutter, hun plejer at bruge. Fordi at hun kan godt sove uden sut, men jeg har bedst erfaring med, at hun har dem, så når hun skal sove. Hun bruger dem kun, når hun skal sove, så jeg tror, hun vil være glad for, at vi lige gik ind og købte nogle nye. Så hun har lige ødelagt den sidste her til vores, så nu skal vi ind og se, om de har dem, og så håber vi på, at de holder lidt længere. Og ligesom der, hun ikke skal bie i dem, vel? En sut er til at sutte på, ikke at bie i, vel? Lige præcis dem der. Bare ikke lige præcis, ikke den størrelse. Så det var rimelig irriterende. Vi må se, om vi kan finde nogen, inden hun skal sove til middag. Okay. Jeg finder lige ud af, hvad jeg gør. Okay, jeg er rimelig fucking pissed af lige nu. Der kører først en bus om en time. Normalt der kører de sådan rimelig tit herudefra, fordi det ikke er så langt inden for byen af. Alligevel, så kører den kun en gang i... Eller den, jeg ved ikke, om den kører en gang i time, men der går over for en time før næste bus, vi kan tage køre. På grund af, at der er en bro heroppe, som er lukket fuldstændig af, fordi de har bygget det der letbanelort der. Og det her... Okay, jeg spurgte lige en søde dame, der kom gående med en hund. Jeg ved ikke, om hun er sød. Hun svarer mig da flinkt. Men altså, hvad hedder det? Den var så ikke... Broen er ikke lukket af for mennesker. Eller jo, for... Hvad hedder det? For folk, der går. Jeg tror heller ikke cykler, men for biler er den lukket af. Og busser er den lukket af, så... Vi er stadig nødt til at vente en time, hvis vi vil tage bussen hjem, så nu prøver vi bare at gå, og så ser vi, hvor langt vi når. Jeg tror i hvert fald godt, vi kan gå derind på mindre end en time, så lad os gøre det, så må vi tage den fra banegården af. Vi ses om lidt over en halv times gåning. Hej hej, jeg håber vores pølsehorn holder så længe. Og så er vi kommet ind til banegården. Der er cirka 20 minutter til bussen, den kører herfra. Heldigvis er der den, der kører direkte næsten helt til hoveddøren. Så jeg tror lige, vi vil gå op og få en kaffe. Og det skal ikke bare være en McDonald's-kaffe. Det skal være en rigtig god kaffe. Bare lige mens vi venter på, at bussen den kommer jo. En buschauffør, der kunne ikke gøre for det, men det der, når man skulle trykke for at stoppe, det virkede ikke, og var det forkerte nummer, eller ikke forkerte nummer, men forkerte sted, der stod at selv på selve bussen, at den ville køre hen. Så der var mange, der var sådan, hvorfor står det stå ude på? Og sådan noget, og når man så ikke kan trykke stop, så gør det selvfølgelig endnu værre. Men det sker nogle gange med teknik jo. Nu
er vi snart hjemme. Så skal jeg faktisk allerede, så skal Freja lige puttes. Min mor, hun skulle op og hente sin cykel nemlig, så hun kunne lige forbi en anden Føtex for at se, om den største sut var der. Og jeg har ikke hørt fra hende siden, så jeg regner med, at hun har fundet den. Når hun så er puttet, så skal jeg til Nyborg rigtig hurtigt. Og jeg forklarer lige mere om det, når vi når dertil. Fordi det er meget spændende og meget sjovt. Så vi ses lige om lidt igen. Kom til Nyborg, vi skal allerede til at filme, så vi ses lige om lidt igen jo. Så er vi færdige med at filme. Jeg forklarer, hvad det er, når vi kommer hjem, for jeg har slet ikke fået det forklaret nu. Og vi har brugt hele dagen på at filme, hvad udenfor og sådan noget, så jeg ikke har haft kamera med. Så nu venter jeg lige på min mor og Freja, de kommer og henter mig. Og så tager de, kører vi hjem, så ja, nu vil jeg lige vente på, at de kommer. De er på vej. Så ja, vi venter på dem. Så er vi kommet hjem. Vi har fået spist aftensmad, og jeg har lige puttet Freja. Så nu sover hun. Sødt og dejligt. Det vi lavede i dag, nu vil jeg lige hurtigt forklare det. Bare lige hurtigt. Det er noget sketchværk med noget politik-agtigt. Det er ikke politisk. Det er, hvor I gør det grin med politik og sådan noget, så ja, hvis I vil se noget mere med det, så kan I prøve at gå ind på Facebook, og så skrive Fynsk Folkeparti, og så finde det der. Jeg tror ikke, det er kommet op endnu, men så har vi demonstration i dag, og den demonstration der er ikke introduceret i selve universet endnu, men det kommer der, så I kan lige trykke like, og så lige følge det. Fynsk Folkeparti, jeg synes det er humor nok, så prøv at se det. Så faktisk også derfor, jeg har haft det her skæg her. Jeg ikke har taget det af. Ja, det er egentlig derfor. Ellers havde jeg sgu taget det af nu. Helvede her. Men vi skal muligvis så bruge det her i løbet af weekenden her. Er det ikke weekenden? Her den her uge, der kommer, er der nogle uger fremover. Så jeg ved ikke rigtig, hvad fanden jeg gør med det. Men det må vi finde ud af. Må lige beholde det. I morgen, der skal vi bare være hjemme og slappe af, nyde en weekend fri-agtigt, bare Freja bare. Min mor skal bare arbejde jo, så det var bare Freja. Jeg ved ikke, hvad vi skal få tid til at gå med, det finder vi ud af. Og jeg er virkelig træt. Stod op kl. 6.30 som sagt for at redigere vlog. Og så jeg kunne hente Freja kl. 9. Så ja, godt, jeg tror, at det er sådan, jeg kan falde i søvn nu. Det må jeg bare ikke, jeg skal redigere. Men ja, jeg tror, jeg slutter vloggen her i dag. Der kommer ikke til at ske noget mere spændende, jeg sådan rigtig kan filme, og så håber jeg, noget at se med. Det er ærgerligt, at jeg ikke fik filmet så meget nede, da vi var ude at filme og sådan noget, men jeg har været ude at gå hele dagen, så jeg er bare virkelig blevet blæst igennem, fordi det blæser helvedes til det her Nyborg der, fordi det er sådan en havneby. Så ja. Men ja, tak fordi I så med, og så ses vi i morgen til endnu en skøn dag. Kan I have det godt? Fordi det har jeg. Jeg er i hvert fald træt. Og nu vil jeg spise den knoppers, der ligger her. Det er ikke en knoppers, det er en rosini. En rosini? Der er ikke engang rosina. Rosina i. Nå, men tak fordi I så med. Hej hej!